Hej YouTube. Ja, du bliver nødt til at skynde dig at logge ind. Den er snart fuld. Hvad finder du inde på? Er du inde på US eller? EU. Og jeg er et monster. Og jeg kom nu sige, at jeg var den sidste, der lige kom den der. Og jeg er også en monster for helvede også. Kom. Ja, her. Kom. Kommer du? Hvad finder du? En wolf. Er du en ulv? Er det dig, der er den lille der, jeg kigger på? Jeg er over i et... Jeg faldt lige ned. Nå, du er dig, der faldt ned der. Jeg venter på dig. Når du skal lige vente nogle sekunder. Nå. Hej YouTube. Nej, jeg døde også. Jeg kom til at hoppe ned. Hvorfor i alverden? Lol, jeg dør ikke. Er du der nu? Wow, syg creeper. Ej, er du ved spawn? Jeg kan kun blive zombie. Hvor er du henne? Vi mødes ved spawn. Er det dig, der lige faldt ned næsten? Nej. Jeg er en blok. Nej, jeg er lige ved for ned. Hvis jeg går et skridt mere, så falder jeg ned. Kom med. Er det dig, det der? Er det dig, der har den der i hånden? Ja, det tror jeg nok. Det ved jeg ikke. Okay, det er... Jeg har et kort i hånden. Andreas, hold op. Ja, okay, kom til mig så. Puh, jeg stinger her. Det tænker jeg nok, at du også vil sige. Wow, en big Iron Man. Prøv at se. Der er også sådan en der. Hvor er du henne? Jeg er en skeleton skuld. Der kom nye dyr. Kan man ikke bare lige hurtigt flyhack op, og så lige ud til? Så er man Jeg der. vil lige se, om man kan bruge hæk. Nej, det kan man ikke. Han er taget af, så man ikke kan. Det er faktisk godt, han har gjort. Wow, jeg har lige fundet ned i lava. Helvede. Man, vi falder hele tiden ned, så det er jo mange zombies, der vil op her. Prøv lige at se her. Kom nu. Hallo, lad ham lige komme forbi, han der bygger. Hvad er du? Hvor er du? Jeg er sådan ved at komme op. Hallo, hvordan skal vi komme op? Der er sådan, du ved, skeleton, de har, hvad hedder det nu? De har, hvad hedder det nu? Ladøjler. Altså stiger, og så skal de prøve at bygge op. Kom nu, så fjern jer der. Hallo, skeleton, de skal have plads til at... de tumper. For helvede, nu kommer der bare flere og flere. De kommer aldrig op. Okay, jeg lader mig dø. Hvorfor det? Yes, vi kan komme op. Ja. Endelig. Nu sidder jeg fast. Og lige der, hvor vi kunne komme op, altså. Det er ikke det. Nu døde jeg. Hvor er det nice. Hvad er nice? Ikke noget? Ja, hvad er nice? Kan man se det? Ikke noget? I'm a skeleton. Nå. Hvorfor spawnede jeg et andet sted? Hallo, jeg spawnede et andet sted. Hvor spawnede du henne? Jeg spawnede et eller andet mærkeligt sted. Og hvor er det med sted? Lag.
der ikke bare et lag? Jeg tror nok, Minecraft crasher hele tiden. Ses YouTube. Det er episode 2. Og jeg håber, jeg er en nice ting. Gæt hvad? hej, vi ses YouTube.